det gamle tempelområde. Templet ind til venstre er et af dem, jeg snakkede om tidligere, hvor man har lavet det i beton, så er der sat nogle udskæringer på. Lige at tage det lige sikkert. Ja, det er rigtig nok, du kan ikke nå det hele, jo. Det kan også Thiel nok nå. Ja, det er jo Thiel nok på hver side.